hvad er det nu? Altså PLC-kurven, det er for at finde ud af, hvor ens produkt så er henne. Men vi skal ikke relatere det til Boston. Nej, nej, det gør vi ikke den her. Hej og velkommen til Service Showet. I den her video, der skal vi tale om PLC-kurven. Jeg hedder Mimo, det er min medvært Danne. Velkommen til. I er tunet ind. I skal vide noget om PLC, og det er korrekt. Videoen den bliver kort, fordi det her er nemt. Ja. Det handler om, det er sådan set, at man jo har et produkt, og det har en levetid. Tak fordi I tog med. Yes. Men vi kan godt uddybe det yderligere, fordi den her den består så af nogle forskellige aktier. Ja, den har jo er du jo ekspert i. Den har jo forskellige livsfaser, og vi har to aktier. Vi har en Y-akse og en X-akse, og op ad Y-aksen, der har vi, hvor stort salget er på et givet produkt, og ud af X-aksen, der har vi produktets levetid. Det er det. Og så er den delt op i nogle forskellige steps. Ikke? Og der har vi noget, hvor vi starter ud med, at man introducerer noget til markedet. Det hedder sjovt nok en introduktionsfase. Lige præcis. Den fase den, medfører selvfølgelig nogle omkostninger. Der er nogle markedsføringsomkostninger, der er nogle distributionsomkostninger, som der skal arbejdes med. Så den her fase er generelt relativt dyr. Ja. I forhold til, hvor meget man sælger. For introduktionsfasen sælger man ikke særlig meget. Når vi er introduceret, så kommer vi i en vækstfase. Og det er klart, det er der, hvor man går ud og får nogle markedsandele, og man rent faktisk får solgt sit produkt. Ja. Så kommer vi steppet videre. Der er vi i modning. Det vil sige, nu er vores produkt det er udviklet sådan, så det passer til markedet. Der er en naturlig god efterspørgsel på det, så vi behøver ikke at reklamere helt vildt tungt nødvendigvis. Og det er ligesom der, hvor et produkt piker. Og så når vi til den fjerde fase, som er nedgangsfasen. Ja. Og det giver lidt sig selv, at når noget er i nedgang, jamen, så er der ikke en stor efterspørgsel på det, man udvikler ikke så meget mere på det, og det er ved at være lidt sidste salgsstatus, så at sige. Ja, man kan sige, at nedgangsfasen, den vil jo i PLC-kurvens optik, der vil den føre til, at produktet er i gang med at blive udfaset. Ja. Så, hvad er et godt eksempel på det her? Jamen i en anden model, der har vi snakket om det, der kunne være PlayStation. Og det kan man sådan set også godt relatere det her til. Ja. Altså fordi PlayStation som en konsol, jamen det er klart, at den er jo i, overalt i den her. Fordi de har forskellige modeller. Ja. Og hvis nu vi siger, at en 1 og en 2, de er nok over i en form for nedgang. Ja, jeg tror, nogle af etterne er der allerede taget ud af markedet, er den ikke? Den producerer de da ikke mere. Ja, det er sådan en limited edition, så du så kan købe brugt her. Ja, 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 men altså, ja. Det er fint. Det er rigtigt i hvert fald. Så har vi selvfølgelig noget, der ligger i modning, og der er også noget, der er i vækst, og de ligger jo altid til at skulle udvikle en ny, så der vil også være noget, som ligesom er i den her udvikling og introduktion og vækst. Ja, og man kan jo sige det samme, ja, introduktionen af de nye, der er jo altid, der har de jo det her koncept med, at de aldrig producerer nok, så derfor er salget ikke særlig stort. Til gengæld så er efterspørgslen rigtig høj, så der prøver de at pushe den på den måde ud til en vækstfase. Men altså, ja. Ja, men det er, det er en relativt simpel model. Det er det. Det er en fin model at være bevidst omkring i forhold til ligesom at kunne sige, hvor er virksomhedens produkter eller service henne. Og det er jo ret vigtigt at have flere produkter i modningsfasen. Jamen. Det er også vigtigt at have flere produkter i både introduktionsfasen og i vækstfasen. Fordi det er jo ikke alle produkter, som går fra introduktion til direkte ind i vækstfasen. Der er jo nogen, som slet ikke kommer over det step. Så det er vigtigt at have nogle produkter i alle kategorier, måske lige på en anden gang. Ja. Men de kommer. Ja. Men det var det. Tak fordi I så med. Husk at like og subscribe, og der er masser af gode videoer på vores kanal. Så tak fordi I har tunet. Ja, tak. Hej hej. Hej. Hej og velkommen til Danny Showet. Min tekniker, lydmand, studieindretter, kameramand, runner og gaffer. Redaktør, grafiker og cutter. Jeg ved ikke lige, hvad sådan noget hedder. Det er generelt lille hjælper. Ja, lige præcis. I skal tænke på det som GeoGearløses lille kære. Vi giver det et skud. Ja, nu tæller det, Nu tæller det. Ja. Nu skal du tænke på, at der sidder 150 millioner mennesker, der skal se det her. Hej og velkommen til Service Showet. Nå, vi kører ikke. Jeg var på den. Det er godt, vi ikke er nyhedsværter. Det gik godt. Det gik godt. Det var rigtig godt, Mimo. Vi kan altså det der. Ja, det er fandme godt. Utroligt, vi ikke kan leve af det her.